No. Så skal vi vinde plads til i dag. Og så er vi ankommet til vores sidste stop, eller vores sidste overnatning, her på turen Danmark Rundt. Og i nat, der skal vi bo på Storebælt Camping og Feriecenter. En campingplads, der ligger lige ud til Storebæltsbroen. Ligegyldigt hvor på pladsen du befinder dig, så har du den bedste udsigt, du kunne forestille dig. Og lyset på Storebæltsbroen om aftenen og solnedgangen over havet er et helt fantastisk syn. Livet helt ud til kysten giver uanede muligheder for at dyrke al form for vandaktivitet og sport. Campingpladsen åbnede den 5. april 2003, og det er Lene og Flemming, der selv har bygget pladsen. Og i dag, der skal Per og jeg bare nyde solnedgangen over vandet, og så skal vi have lidt godt at spise på campingpladsens restaurant. Jeg står her med Storebæltsbroen i baggrunden, og pudsigt nok så bor jeg 50 meter herover på Storebælt Camping. Det er altså meget rart. Nu er vi heldige at have en plads i dag med udsigt, og det er altså meget rart at sidde og kigge ud af havet og se alle de skib, der sejler forbi. Og du kan sagtens høre trafikken her selvfølgelig, men der er et eller andet spændende ved det med vandet og trafikken og skibene, der kommer. Og et godt råd, det er at have en kikkert, fordi når man ser skibene sejle forbi de store transportskibe eller turbåde og så videre, turistskib, så er det jo altid et stort navn på siden, men det er lige langt nok væk til, at mennesker i en rimelig voksen alder, de kan se det. Og så sidder man og gætter til, hvad står der på den? Står der Finn Lines eller Stena Line, eller står der Color Line, eller hvad står der egentlig på den? Så en kikkert, så kan man sidde og hygge sig med det. Så kan jeg vist godt sige farvel og tak til Storebælt for denne gang her. Og på gensyn. Vi er på vej mod Kalundborg, men vi skal faktisk ikke helt til Kalundborg. For vi skal dreje ind, og der skal vi finde op til et specielt naturområde, som hedder Vesterløb. Vesterløn ligger i bunden af Sejerø-bugt ved den vestsjællandske kyst syd for Nekselø. Hele området har været fredet siden 1945, og strandengen og heden rummer en stor variation af arter, hvoraf flere er meget sjældne i Danmark. Landskabet her har udviklet sig på den hævede havbund, hvor flyvesandet efterfølgende har lejret sig. Det er Sjællands største hedeområde. Jorden har aldrig været dyrket, men har gennem århundreder været brugt som græsning for kreaturer og heste. I området er der flere p-pladser, hvorfra der udgår markerede vandrestier rundt på hele Vesterløn. Og hvis turen går til Vesterløn, så læg lige vejen forbi den lille havnby Havnsø. Havnsø Havn ligger i den sydlige del af Nekselø-bugten. Havnen er en kombineret fiske-, færge- og lystbådehavn med 250 faste lystbådepladser. Havnen var et lille fiskerleje først i sidste århundrede. Senere kom den første mole og en lagmole, hvor blandt andet færgen til Sejerø lagde til. Fra Havnsø går der færger til den fredede Nekselø og til den lidt større ø Sejerø. Og efter besøget i Havnsø, er Per og jeg på vej mod sidste stop på denne tur Danmark Rundt.
Hvis du interesserer dig bare en lille bitte smule for træskibe, du behøver ikke være sømand eller noget som helst, så er der altså en kæmpe mulighed for at se dem i Holbæk Havn, hvor omkring 20 træskibe holder til. Og lige nu kan jeg se, der ligger der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12-14 stykker, 15 stykker måske her. Og ud for hver skib sidder der et skilt, der fortæller, hvad det er for et skib, og hvad det er brugt til. Så det er en helt samlet kulturhistorie, kan man sige, når man kigger på de skib, som ligger rundt omkring her. Det koster ikke noget. Du kan gå en tur, når du vil. Nogle af dem kan godt være ude at sejle. Så det er et spørgsmål at bare nyde dem, der ligger. Så her ligger en fiskekutter derovre, der ligger noget andet. Der er alle mulige typer, så det er altså en tur værd at komme op her i havnen. Dejlige røde huse, der ligger. Færgen, der ligger lige heroppe bagi, som ikke er der lige nu, den sejler til Årø. Så der er alt det. Der er en fisk fra den dernede. Der er alt det miljø, man har behov for. Det her, det er typisk dansk. Så jeg skal lige en tur rundt og have nogle billeder af de her skibe. Det er ikke hver dag, man lige ser dem samlet på den måde. Og det her, det er desværre vores sidste stop på turen, Danmark rundt langs kysterne. Smukke og spændende gamle træskibe, det pryder kajerne i Holbæks gamle havn og den tidligere fiskerihavn. De gamle fragtskud er en hilsen fra fortiden, der varer blev sejlet af søvejen, og havnen var hjørnestenen i at opbygge Holbæk til den velfungerende handelsby, den er i dag. Og Signe var heldig at blive inviteret ombord på skibet Håbet af Per Kløve, som er skipper på det flotte gamle skib. Vi er ved at være nået til vejs ende på vores tur med eksperten og amatøren Danmark rundt langs kysten. Det har været en fantastisk spændende tur, vil jeg sige. Og der er så mange ting, man kan se, og vi vil gerne vise, at man bare ved at køre derud af og kan stoppe nogle steder, så kan man altså opleve en fantastisk masse ting. Og vi har kommet så tæt på kysten, visse steder og andre steder, vi har kørt længere ind i landet. Men Danmark er et fantastisk land, uanset om regnen vælter ned, som vi har oplevet, eller det er en dejlig, skøn sensommeraften, som lige præcis nu. Så der vil bare tilbage at sige, husk, at du aldrig nogensinde er hverken for ung eller for gammel til at starte med campinglivet. Altså, uanset hvor meget man kører, der er mange gange folk siger, jamen du kan ikke nå at se noget. Jo, når du kører, kan du se landskaberne. Det er det, jeg holder af. Det er landskaberne. Det er viderne, det er himlen, det er naturen, det er det hele. Og selvom du så har boet i København et helt liv, eller i Vestjylland, så kan jeg garantere dig, at du får aldrig set det hele. Så for os har det været et spørgsmål om at give nogle smagsprøver, så du måske næste gang kunne køre en lidt anden vej, end den du plejer at køre. Så der er kun tilbage at sige tak for denne gang.